a new home for a while. Let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A new man passing by. Life is good, best I've ever felt. Det er jo ikke altid, man lander de der drømmesteder, og i dag har vi lige lidt svært ved at finde et sted. Så vi er landet i en lille by ved en sportsplads. De unge mennesker, de hilser så pænt, så der er ikke noget der. Vi er kører. Henrik, han har brugt 10 minutter på at åbne en saltbøsse. Han vil have, at det skal være sådan en refill, og det har sagt til ham, det er det ikke, og han åbner han, så går den i stykker. Men vi får se. Hvad skulle det være? Pomfrit og kylling. Det tager lige, det går lige de 10 minutter. Okay, og hvad er der i airflyeren? Kan jeg få lov at kigge? Nu tager det ud. Kyllinglår og majskolber med smør. Lækker. Lækker. Men fortsæt du bare. Tosse. Rulla, rulla. Kylling på fritid. Det er delt med lækkert, det her. Vil du fortælle mig, hvad klokken er nu? Og med majs. Den er 22.49. Ups. Ja, det bliver lidt sent. Meget sent. Men det går. Vi har også spist den der gode picnic-sandwich der. Ja. Så vi har ikke været sulten, og vi har jo haft problemer med at lige finde et godt sted. Så derfor bliver aftensmaden lidt sent i dag. Eller meget sent. Men, og det er ikke engang et godt sted. Nej, det er ikke et godt sted, men det er ingen larm her. Mm. Vel? Jeg lige besviner en sportsplads. Ja, men de søde unge mennesker hilser bare lige tilbage. Der er ikke noget med dem der. Nej. Skål. Og god aften. Ja, velbekomme. Og jeg er også klar. Vi fandt lige sådan et område med de der samme huse der, der er gravet ned under jorden. Og nu vil vi lige op og se, om vi kan finde ud af, hvad det er for noget. Vi går op imod husene og forbi bilen, der lige er ankommet. Jeg spørger, om han taler engelsk, men han ryster nej med hovedet, men gør tegn til, at vi må komme ind og se kælderen. Vi forstår ikke rigtig helt, hvad vi skal ind og se, men venter spændt, imens han låser døren op. Vi bliver inviteret indenfor af Francisco San Juan, og det viser sig, at han er den mest gæstfri spanier, vi har mødt. Han har selv hugget det ud herinde. Alt sammen det er hugget ud med ham og mejsel. Fiesta. Ej, hvor sindssyge oplevelser. Ej! Altså, har du set skinkeren hænge op i loftet? Ja. Nej! Nej, hvor er det fint. Man cave. The wine cellar. Ja, det synes jeg. Min tid. Og så der er jo så. Der er bedre til det her. Okay, ja, vi er. Vi bliver ikke her. Ja, så sidder du sådan her. Francisco. Ja, Francisco. Sí, Francisco. Henrik. Henrik Traholt. Ja, Henrik. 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 Ja, ja, Henrik. Ja. Henrik. Ja. Susi. Susanna. Nej, Susi. Susi, Susanna. Nej, nu er det noget til. Susi. Vi er fra Dinamarca. El traductor, que si yo hablo inglés poco. ¿Dónde sois? Londres. Ja. Londres. Londres. London? London? No, det er Dinamarca. Dinamarca. Så er det... Ah, ja. Vale. Ja. Så kom der stjerner i øjnene. Heaven. Ud i de følelser. Vi bliver en dag mere.
Kom med. I himlen. Nej, det er vi ikke. Vi er under jorden. Ja. Yeah. Mm. Er det chili? Nej. Chili, chili. Chili? Ja. Jamen, okay. Nej, lad os ikke det. Okay. Det er ikke så stærkt. Mm. Er det stærkt? Nej. Nej, jeg har smagt det, der stærkere. Okay. Mm. Thank you. Han vil gerne have en serviet. Ej, det smager godt. Lidt stærk. Ja. Mm. Det gør. Mm. Mm. Jeg ser det her med Google Translate, fordi vi ikke taler sammen. Nej. Og han kan ikke, så vi kan ikke svært så godt. Jeg føler, jeg er i himlen lige nu. Fantastisk rødvin. Manden, han kan få net, når han går hen til døren. Og vi sidder bare her og hygger. Ja. Er det helt vildt? Ja. Så bliver der lige skrevet igen. Læg. Åh, sådan. Rugle. Mozzolo. Det er virkelig autentisk, det her. Vi sidder her med pølser, ost, rødvin, peber, chili og rødvin, som man selv har lavet. Helt, helt, helt fantastisk. Her, der står de og laver mad. Og skorstenen er faktisk deroppe. Og her har de skinkerne til at hænge. Rødvin er opbevaret. Køkkenet. Og så festrummet. Og temperaturen er i forhold til udenfor. Den er helt, helt, helt perfekt. Det er simpelthen så godt. Mere autentisk bliver det ikke. Det er helt vildt. Ja, sidde nede under jorden med en spanjol, vi slet ikke kender. Vi ser bare for rødvin og pølser og chili. Ost. Han er så sød. Og temperaturen hernede. Den så vi derinde. Ja. Den var 15 grader. Det er helt, helt perfekt. Vi sidder med Google Translate, og der er jo ikke ret meget net hernede. Den kommer hver 5 minutter, så dur den, og så dur den ikke. Så det er lidt trist. Men vi prøver at forstå hinanden. Han er vildt sød. Jeg tror, at hans erhverv er rottemand, ja. Eller skadedyrsbekæmper. Skadedyrsbekæmper. Ja. Og så har han bare det her nede også. Det er til familien. Ja. Det er. Han er så sød. Det er hyggeligt. Ja. Kavlerlæs, ja. Siger jeg mig. Okay. Nu har Henrik igen skulle spise en, en meget, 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 meget røgen ost. Ja. Ej, for lige at se det her. En blue cheese. Ja. Den blok skinner. Ja, det er med, at den kan kravle til. Ja. Ej, det er jeg ikke glad for. Men du kunne godt lide den. Det var. Den er sindssyg. Og så har han lige fået lidt ost frem til dig. Det var den, du sagde at spise der, ikke? Jo, lige præcis. Ja, hold da op. Ja. Jeg skal også lige sige, at det her rødvin her, det har han faktisk selv lavet. Han bliver ved med at hælde på, og så ikke lige. Vi er nok nødt til at tage en overnatning mere. Så fik du lige... Nej, ikke så tæt på. Ikke så tæt på. Mm. Ah, men det pisker op. Det er da helt vildt. Nå. Ah, det hjælper så. Åh. Så er det lidt tørt. Nej, det er bare godt. Mm. Ja. Ja, det er godt. Ja, vel.
Cheese, wine. Oh, what not to like. Sidra. Sidra, con queso. ¿Todo ves, la sidra? No, no. ¿Qué sidra? ¿Qué sidra? ¿Quieres? Nej, jeg ved ikke. Nej, hvad er det, nej, nej. Jeg ved ikke, hvad han siger, desværre. Thank you. Toda. Todo. Skal jeg tømme det hele? Det er skudt. Ja. Ja. Det var sådan to hårdt. Det smager godt. Der er ingen anden olie. Meget lidt. Ja, smager du bare på det. Det er så ikke noget med at spille på gulvet hernede. Jeg kan godt lide det. Ja. For at fornille det. Ja, selvfølgelig. Ja. Og? Ja. Asturias. Ja. Queso? Ja. Queso. Yesto. Asturias. Det er så får du skyllet munden, tror jeg. Ikke? Ja. Ja. Altså. Jeg gad godt lide navnet på den der. Hvad fint. Very good. Very good. Just coming. Yeah. Yeah. Perfect. Perfect. Eh? Er der mere? Salut. Salut. Hvad er det, Nina? Han har lige åbnet den. Det er noget helt andet. Ja. Godt. Tommel op. Very good. Very good. Very good. Ja, very good. Yes. De sidder, de sidder hernede i hulen hernede og drikker vin, der er bedre end Amarone. Ja, det må jeg altså, sige. Ja. Hvad jeg skal kategorisere det. Ja. Langt, langt bedre. Ja, det er rigtigt. Det er fantastisk. Ja, det er det. Is different. Yes. Vi very good. Yes. Very good. Yes. Det er fordi, jeg skal have en smagsprøve af den vin, der er nu, åbenbart. Og så skal mit glas åbenbart gøres ren. Og hvad gjorde han? Der var jeg her ikke. Jeg var lige nede og tisse. Ole? Åh nej. Åh nej da. Ej. Det gør du ikke, når vi kommer hjem. Tak.
Det er godt nok vildt af det her. Det er helt fantastisk det her. Jeg skal lige have betalt godt igen. Det her pølseri her. Man ender med at få en pind ud at være med. Det har jeg vist allerede fået. Du sagde, at du skulle køre. Nej, det er også. Can you do that again? Okay. Yes. Yes. Sådan. Translate. Han siger, jeg ved ikke, om vi har set hinanden i dette liv. Eller vi kommer til at se hinanden i dette liv, men det har været en fornøjelse. Ej, hvor sødt. Og vinen afventer. Vinen er på. Så slutter festen. Slutter festen, hvad? På med lort. Jeg mangler lige rigtig lidt her. Puh, ja. Jeg får en lille bimlem på. Ja. Ikke så godt. Nej, også. Puh, ja. Jeg kigger jo finde her i kameraen. Det var virkelig været lækkert. Yeah, thank you so much. Oh, thank you. Yeah, thank you. My friend. Thank you. Yes, my friend. Let's yes. contact. Yes. Yes. This yes. house. Thank you so much. Yeah. Yes. Yeah. It's okay. Adios. For en skala til 1 til 10, der er den over 10 den her gang. Yeah. Og opleve det her intensiske øjeblik. Jeg kan næsten ikke sige, hvor vildt det har været. Men det kan vi jo se på videoen, ikke? Jo. At komme ned i den her private kælder og bare sidde og spise ost og pøls og drikke rødvin og cider ud over gulvet. Jeg kan lige så godt sige, at jeg også en lille bimlim på nu. Det er ærligt, men vi var nødt til at drikke det. Ja. Så sådan var det. Hej. Jeg er helt hyper, men jeg tror faktisk, du er lidt mere hyper. Ja. Hvor hyper er du? Jamen, jeg er faktisk fuldstændig blæst om kul af den venlighed, som han gav os. At vi bare kom gående, inviterede os indenfor, viste os hans hjem, hans produktion af vin, deres produktion af de der tomater der var i noget chili, et eller andet, de var pissegode. Vi fik lov til at smage på hans vin, ost og cideren på helt traditionel vis. Han fortalte os, at det var vigtigt, at man hældte den der, fordi så brød man enzymerne af æblet, fordi ellers ville man ikke få en god oplevelse af det. Det er fantastisk. Jeg elsker det. Og jeg elsker at køre rundt på den måde her, fordi man ved aldrig, hvad morgendagen den bringer. Altså, der var en lille bimlim på der, men det er okay, fordi vi er nødt til at leve ind i det her. Altså, hvis vi har sagt nej, så tror jeg faktisk, vi har fornærmet ham. Ja. Ej. Og den rødvin der. Den. Jeg vil ønske, vi kunne købe den. Men vi har faktisk lovet at se, om vi kunne skaffe lidt kontakter i Danmark. Så ser der nu en eller anden restaurant, eller en eller anden, der tænker, vi skal have noget af det der rødvin der. Ja. Så kontakt os. Så har vi faktisk kontakten. Ja. Jeg tror, vi køber noget af det hjem. Og så kan vi prøve at lave noget smagsprøve på det på en eller anden måde. Men det er også. Det smagte godt. Det var faktisk helt fantastisk godt. Men business og pleasure. Ja. Firma herover og familie her. Så det vi fik opset, eller det vi fik oplevet i dag, det var familien. Ja. Og så skal vi se virksomheden senere. Ja. Og det gode var, at konen, hun ringede, og så sagde vi faktisk til ham, eller vi skrev det, fordi vi kunne ikke snakke sammen, at vi skulle nok gå, hvis han skulle hjem. Og så tog han sig til hjertet, familien først. Ja. Hold kæft, mand. Undskyld, nu bander jeg. Ja. Men det gjorde bare et eller andet ved mig. Ja. Og så brød vi bare op, og nu er vi på vej væk. Og han skulle lige have en flaske rødvin med hjem til konen. Ja. Så det er festlokale og det hele. Party, party! Jeg kan ikke lade være med at tænke på, hvis der gemmer sig så stor en skat nede ved hans kælder, i hans kælder. Hvad gemmer der så ikke i de andres? Hvad? I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way.